Nikolaj Thomsen, velkommen til SønderjyskE. Du har netop skrevet en 2,5-årig lang kontrakt. Hvordan føles det? Det føles rigtig godt, og tusind tak. Det føles virkelig godt. Jeg glæder mig sindssygt meget til at komme i gang, og jeg har lige mødt gutterne og ja, hele staben for første gang i dag. Og det er jo bare nogle skønne mennesker. Jeg glæder mig rigtig meget. Og hvorfor har du valgt at skrive under med SønderjyskE? Jamen, jeg har haft nogle gode snakke frem og tilbage, både med Esben og med Henrik og med resten af trænerteamet. Og jeg kunne mærke, at der var en god synergi. Jeg ville dem super meget, og de ville mig super meget, og ja, jeg synes hele projektet her i SønderjyskE lyder mega spændende, og jeg synes, jeg kan se, at det bliver en fed retning, og nogle fede skridt, der bliver taget. Så jeg synes egentlig, det klædte min situation vildt godt, og jeg glæder mig til at bare komme i gang med det hele. Og som sagt, en 2,5 år lang kontrakt i første omgang i hvert fald. Hvad er din ambition med dit ophold her i klubben? Jamen, som jeg sagde før, så vil jeg gerne være med i ja, hele den proces, de vil bygge op nu. Først og fremmest, hvis man kigger lidt kortsigtet, selvfølgelig at vi overlever og bliver oppe i Superligaen. Det er jo selvfølgelig et kæmpe mål, og fedt, at jeg kan få lov til at være med til det. Ja, på lang sigt er det måske at bygge en kultur op, der gør, at SønderjyskE kommer til at spille der, hvor de hører til. De fleste Superliga-kender, de kender selvfølgelig godt Nikolaj Thomsen alene på navnet, men kan du ikke prøve at sætte lidt ord på, hvilke spiller du egentlig er? Det er selvfølgelig altid svært at beskrive sig selv, og de fleste har måske også dannet deres egen indtryk over flere omgange i forskellige perioder af min karriere, og måske også nogle forskellige indtryk. Jeg tror, jeg vil sige, hvis jeg selv skulle sige det, en dynamisk spiller, der godt kan lide at være med over det hele på banen i begge felter og være meget involveret. Jeg kan godt lide at have mange spillere omkring mig, som man kan kombinere med, og jeg synes, det er noget af det, jeg gerne vil bidrage med her. Og du har lige haft din første træning her i klubben, og du kender selvfølgelig også SønderjyskE, kvad du har spillet mod en del gange osv. Hvad er egentlig dit indtryk af SønderjyskE som klub? Jamen, jeg synes, SønderjyskE er en super dejlig nede på jorden klub. Og jeg kender det fra, at jeg selv har spillet herinde på et skønt stadion, hvor der altid er et perfekt græstæppe og virkelig god stemning. Og så kan jeg mærke, at det også er en klub, man kommer, og man bliver taget imod med åbne arme. Og jeg føler, at det er måske også et sted, hvor jeg er i min karriere lige nu, hvor det er super vigtigt for mig. Og jeg tror, det at jeg kan give lidt den samme følelse tilbage til dem, det synes jeg går lidt op i en højere enhed.